Jeg vil nu vise, hvordan man beregner indekstal i den her resultatopgørelse. Og det jeg skal beregne, det er indekstal for nettoomsætning, vareforbrug og bruttofortjeneste. Og beløbene står heroppe. Det vil sige, at jeg går herned og siger lige med. Og så skal jeg bruge årets tal gange med 100 og dividere med basisårets tal. Og basisårets tal vil jeg jo bruge hele vejen hen i nævneren. Og det vil sige, at jeg går herop og låser kolonnen, for jeg vil hele tiden dividere med det tal, der står i den her kolonne. Og det gør jeg ved, at når jeg har en PC, at trykke 3 gange på F4, kommer der et dollartegn foran B, og så trykker jeg Enter. Og det vil sige, at nu kan jeg kopiere min formel, gør jeg ved at tage fat hernede i højre hjørne. Læg mærke til, hvordan cursoren ændrer form. Sådan. Trækker hen her. Og så har jeg beregnet indekstal for nettoomsætningen for 2008, 2009 og 2010. Og jeg kan desuden trække ned her. Sådan. Så har jeg også indekstal for vareforbrug og bruttofortjeneste.